så din tur, Jaxi. Med det samme antal, eller hvad? Ja. Nå, hvad så sammen? Hjertelig velkommen til den her video. I dag så skal jeg op træne, og det har jeg faktisk gjort på min YouTube før, har jeg det? Faktisk næsten ikke. Men jeg har faktisk været sådan i gang med at træne til de 2 måneders tid. Så jeg har været fuldt i gang med at træne, jeg har bare ikke optaget det. Så, men i dag der skal jeg op og træne, og i den anledning, så tænker jeg, at eller det er faktisk fordi, at jeg har grund til at optage det. Det er fordi, jeg skal op med Max at træne. Og hvis I ikke kender Max, så er det en anden YouTuber, han spiller mest Fortnite og gamer lidt og sådan noget, og streamer ligesom mig. Men han går rigtig meget på træning, og han er en rigtig hakkemakker. Så ham skal jeg træne med i dag, og jeg skal køre hans. Jeg har nemlig mit eget program, jeg ligesom kører efter. Men i dag skal jeg så køre efter, hvad han træner. Så det bliver spændende. Og så ser jeg, dør helt. I går var det juleaften, og jeg har så meget med. Og det er så klamt. Men nu skal vi i gang igen. Og så skal jeg op og træne. Og det bliver fucking lækkert. Så det glæder mig til. Det bliver dope. Jeg retter noget ved lige tvær, som der er kommet ud før den her. Forhåbentlig skal jeg lige smutte op mod træningscenteret af. Det er oppe i Fitness World. Så jeg håber lidt, at vi kan filme, hvis der ikke er for mange mennesker. Men det er dagen efter juleaften, så jeg kan ikke rigtig beslutte mig, om der er mange, der skal op og træne deres flæsk af. Eller om der er for mange, der sidder med for meget moralske madtømmermænd. Så det finder vi ud af. Så jeg kommer over til træningscenteret. Eller det er jo ikke træningscenteret, det er stadig min bil. Men hold på parkeringspladsen. Og nu venter jeg bare på Maxa. Og jeg skal lige se, om jeg kan finde et eller andet smart stativ, som man kan bruge. Den her kan man sgu da godt bruge til kameraet. Maxa, han kan ikke komme ud. Virker den ikke? Den er nødtryk. Prøv at trykke den længere til nede. Det er lidt semi-problematisk, det der kan jeg godt se. Vi varmer lige op en gang. Vi får på brysterne en gang. Hvad er det, I træner i dag? Vi træner det, der hedder push. Så det er skulder, bryst og triceps og mave. Stor og stærk. Solid 30, 60 og så 80. 80 kilo. Stor. Let's go, man. Så er din tur, Jaxi. Med det samme antal, eller hvad? Ja. Jeg kan godt have den anden 2,5 kilo plade, men den ligger helt inde i stil. Min egen PR, den ligger så på 50. 50 kilo ligger vi PR på. 4 reps. Nu er det så 45. Ja, jeg burde godt kunne tage ud af. Ja. Nice. Det kører godt. Stærkt. Sådan der. 2 mere. Stærkt. Sådan. Så lige op. Så skal du på 4 der. Stærkt, kom. Nice. Stærkt. Stærkt. Du har den der. Sindssygt. Holy moly, mand. Super god. Sådan. Lækkert. Du sagde, du fik, så det er alligevel 3 reps mere. Der er så lige mere pause imellem, men... Ja, men det har meget at sige nogle gange. Ja, det er, hvis man bare lige fører dem et halvt minutter til valget, så er det så tungt som de søger, man finder kl. 5 om morgenen. 100 kilo plus. 100 kilo plus, men så skal der bænges. Hvor mange skal jeg tage? 2,12 før med 12 kilo. 8-12, ja. Stærkt. Jeg tænker bare, at det er smidt, men lige gunker af. Hvis det er lige falder ud. Nå, du er på kameraet. Så siger jeg bare fuck. Så skal vi til at dippe den. Ja, dips. Vi har ikke nogen chips. Nej, vi har sgu ikke nogen chips, nej. Men vi gør med, hvad vi kan. Ja. Jeg tror, det skal. Eller skal vi lige have lidt mere? Skal vi lige have lidt mindre her på? Det er sådan både en triceps og lidt af det hele. Så plejer jeg at lægge skulderbladene på plads her. Hvor mange kilo er der? 61. Bare forestil dig, det er 2 øl. Så 10 nu her, nice. Og så tager du 2 her. Nej, 2 her, så kører du bare ind til du kører med. Lidt nu. Er det pulldowns eller hvad? Ja. Eller pushdowns? Jeg plejer faktisk normalt at gøre det med sådan en stang. Ja, den er nice nok her. I stedet for analkuglerne der. Så kan man sådan komme i strikket herude. Kæft, mand. Jeg havde de franske kartofler fra i går, mand. Ja, tror også, jeg kom til at øde sådan en hel pose taffelchips også, men det var fandme dumt. Det var bare med chips, ikke? Og så bare... Jeg havde gået chips i sådan 1,5-2 måneder, hvor jeg sådan virkelig har ådet en hel pose og sådan noget. Nej. Så det kunne man godt lige tillade sig selv i går. Ja, true. Det er fucking jule en gang om året. Konge thumbnail. Jeg glemte op til. Fuck, ja. Vugger det igen. Fuck,
folk lige kigger på, hvad fanden laver du? Hvad fanden laver vi i gang med at lave formdel? Det her er bare totalt helt brugt. Ja. Jeg mener, det er lidt mere... Så tager vi lige et par minutter på løbebånd. Og Max har åbenbart vist mig et trick, som der hedder, at man skal køre 8% incline cirka, og så bare sådan være i god tempo. Det er lejligt. Det er ikke hårdt at få sådan en halv time på brændet 300 kalorier. Det er fandme ikke dumt. Super duper. Så fik vi lige kørt en lækker træning igennem sammen med Max og fyren, mand. Og det er fandme ikke sidste gang, at vi gør det, tænker jeg. Nu skal mig og Max hen og have noget frokost. Noget, der lige kan sætte sig i. I mullerne engang, så vi tager og får noget Subway. Kasse reklame. Og ja, de får sådan nogle nye wraps, så dem tænkte vi lige at prøve. Fordi de er så ret fede. Og så er der jo også, når det er sådan noget wrap, så er det bare sådan, det er stort set bare en salat, der bare wrap ind i en burrito-skal. Så lidt kulhydrater, masser af grøntsager. Måske det er for meget marinade. Det går. Det går. Jeg har et rigtig outfit på til den 25. december. Det er jo jul. Det er jo jul for fanden. Det er jo jul. Der er bare ingen mennesker herinde i dag. Jeg skal smide trøjen, gå rundt i tank. Det er jo jul. Det er jo jul for fanden. Det er jo forår. Så er der taste test på de nye wraps her. Gains. Det er gains. Det er gains tid. Skal vi lige tage en lille bid her. En young bite. Mm. Der var guac i. Det er fandme guac. Fuck, det spiller. Den er faktisk meget mere frisk-agtig end sandwichen her. Der kan godt bare være lidt bedre fordeling i forhold til grøntsagerne, fordi sådan kødet er bare over i den anden side, så grøntsagerne over i den ene. Så mindre man har en sygt stor mund. Det gør det faktisk tit også med flugum. Kødet er ud, jeg har kødet det i den ene side. Det er fucking frisk, det der guac der. Det gør ligesom, det er der lige. Du kan bare smide den ene skål, blande den hele rundt, og så smide over i. Mm. Fordi det er sandwich, der kan blive for meget brød. Det er dem. Her er altså, hvis man skal sådan her efter træning, så er det jo bedre med sådan en her frem for brødet, fordi det er bare kulhydrater. Ja. Her er der jo kun fyldestor, så det er bare salat med en skal rundt om. Sundt fedt for guac. Mm. Jeg glemte faktisk helt at optage en outro til den her video her. Vi fik spist maden, det smagte godt, og vi tog hjem. Og ja, så er der ikke så meget mere at sige til det. Jeg optog faktisk også en video om aftenen sammen med Tassal, hvis I ikke kender ham, så kæmpe legende. Men vi optog en video fra gaden af, og den skal jeg glæde til, når den kommer ud. Og ja, der er ikke så meget mere at sige. Det var en fed træning med Maxa. Smid like, hvis jeg skal træne med ham igen, eller at jeg bare skal lave nogle flere træningsvideoer. Smid like, smid en kommentar, hvis det er noget, I godt kunne lide, og ses vi bare i min næste video. Peace out.